Velkommen til Dansk Akvarieunion, forkortet DAU. Dansk Akvarieunion er en paraplyorganisation for alle danske akvarieforeninger og klubber. Mange foreninger har indgået et regionalt samarbejde, hvor de indbyder til udstillinger, messer og akvadage med foredrag. Dansk Akvarieunion har en foreningsservice med foredragsholderliste, programservice, uddannede akvariedommere og en hjemmeside med nyttige artikler og et historisk arkiv. Dansk Akvarieunion arrangerer danske mesterskaber i opdræt, både individuelt og som forening. Der arrangeres hjemmebedømmelser, hvor akvaristen kan få sit akvarium bedømt af akvariedommere, og der kåres hvert år en dansk mester i de forskellige klasser. Dansk Akvarieunion samarbejder med de offentlige myndigheder, andre dyrehobbyforeninger og brancheforeninger om blandt andet retningslinjer for hold af dyr i private hjem. Vi har en fælles nordisk politik for bevarelse af vores akvariefisk, og Dansk Akvarieunion har udarbejdet en strategi til realisering af denne politik. Dansk Akvarieunion har i samarbejde med det videnskabelige fakultet udarbejdet en liste over truede akvariefisk. Vi registrerer og belønner danske førstegangsopdræt og har løbende en opdrætskonkurrence. Et af Dansk Akvarieunions formål er blandt andet at udbrede kendskabet til akvariehobbyen. Det gør vi blandt andet ved udsendelse af nyhedsbreve, gennem vores hjemmeside med aktivitetskalender og en liste over danske akvarieforeninger og akvarieklubber og specialforbund. Hvis du vil vide mere, så klik ind på vores hjemmeside, stedet hvor foreningerne kan indhente et væld af oplysninger og service, som kan bruges i arbejdet med at tilrettelægge møder og aktiviteter. Meld dig ind i en akvarieforening allerede i dag. Du finder din akvarieklub på www.danskakvarieunion.dk.